Godmorgen, den har YouTuber. Godmorgen YouTube. Det er min første video med Andreas. Der kan forekomme bandeord, men Der er nok noget med. Der er nok mange, der kan lide Robinson, så de har lavet noget med 500 videoer. ja, kom. Jeg kigger nu ind. Jeg faldt også ned i den. Det er noget med os to. Vi falder ned. Nå. Jeg er blevet rød, du er blevet blå. Nå. Men ja, der kommer dagens spørgsmål, der kommer ting og sager. Der kan også forekomme med bandeord, som jeg har sagt. Vi er nye her. Det er vores første video, men ja, vi spiller Minecraft hele tiden. Jeg fik et jernsværd. Vi lever af det. Vi lever faktisk af det. Jernsværd. Jeg har 4 snebolde, en økse og en ting. Nej, man kan ikke få vand ud af det her. Hvordan skal man komme videre? Se her. Hvor er du henne? Vi er langt væk fra hinanden. Du er nok over på den anden side. Tror jeg også. Den har 2 spænder vand. LOL. Er jeg inde i den? Jeg tror ikke, man skal ind i den her vej. Kan du se en pige, der har lavet vand? Er du ved siden af hende? Nej. Overfor hende? Jeg er nogle par blokke væk fra hende. Har hun lavet de der stenblokke mod dig? Nej. Hun er på vej mod den. Jeg er lige ved siden af ham, som hun stabler sig over. Til. Okay, så vent. Nu stabler hende der så hen mod midten. Der var en, der var ned. Hvordan får vi træ og ting? Yes. Huggetræ? Jeg har ikke en pickaxe, nej. Ej, så kan du ikke få sten. Men jeg skulle meget gerne have en pickaxe. Det har jeg altså ikke. Så starten af. Jeg har kun 12 stykker sten. Kan du ikke komme hen? Måske kan jeg se dig med Optifine. Kan du se nogen 2 mennesker, ikke også? Der sammen stablet de så hen, næsten hen mod dig? De er ikke stablet så hen mod mig. Nej, men næsten. Okay, så ved jeg godt, hvor du er. Altså, der er en, der biorusten på lige nu. Ja, det er rigtigt nok. Jeg har fundet en hemmelig grotte under min ø. Det er det, der er. Jeg er only jackass. Ej, jeg faldt næsten ned ud over. Hvor ser du noget bitch fight? Skal jeg prøve at tage lykken? No. Jeg er død. Faldt du ned? Ja, jeg tog lykken. Men jeg skal lige se, om det var derhen, hvor du var. Nej, jeg faldt også over. Så du var der. Damn. Skal vi også stå live? Live. Okay. Nu skal vi tage den her. Nej, det er 2v2 match. Det her, det er frie for... Jeg hopper ned. Nej, herover. Hey, så er det 8 mod 8. Okay, så er det... Nej, det er 4 mod 4. Jeg hopper. Smaragd.
en slags mørk generaløg. Ja. Er det til dig derovre? Jeg fik ikke nogen chests. Jeg har en enchanted småkage. Jeg fik ikke nogen chests. Men jeg har tilbageslag på 2 på min cookie. Lol. Og en enderperle. Diamond cheese plate. Har du lige set mine ting? Jeg er ordentlig syg. Du fik også den bedste. Hvor er du henne? Hvad for en ø? Der er en, der er ved at sætte bestemme på det. Er der? Jeg skal lige nå. Så du må være der. Jeg har en enderperle nemlig. Jeg er på red team, så jeg kan ikke slå min holdkammerat. Jeg var blue team. Skal vi ikke være sammen alligevel? Det kan man ikke, men man skal altid med hinanden. Tilbageslag. Så går jeg ind på øen med ham, min ven. Vi fører... Nej, lige inde på midten. Simon, jeg er herovre. Nå, jeg er ligeglad. Kartoffel. Jeg er bare tilbage slag 2 på min cookie. Jeg har også tilbage til 2 på min skov. Vi tænker på det samme. Piu! Ja. Har den selv tilbage slag 2? Den er sharpness 10. What the fuck? Og jeg er lige givet en cookie til den anden. Dø. Det er bare komme med lava. Nå, jeg er det sgu ligeglad. Så stabler jeg mig bare op. Så er det ikke klaret. Nej. Jeg vil lige rette dig, og så kan jeg døde. Fordi der er vand. Der var lava på min. Nå. Jeg skal ikke fjerne. Okay. Det kan vi også. Vi er på midten. Nej, det er også der på midten, der er 4 kister her. Der er også Der er 5 kister her. Så det kunne muligt være. Hej. Skal vi ikke være sammen alligevel? Prøv at være sammen. Og til sidst slår vi hinanden og se, hvem der vinder. Jeg bukker! Gør du? Jennifer! Hvor er du? Hvor er du? Jeg var lige ovenover dig. Ej, du bruger hack. Nej, jeg teleporterer min enderbåd. No! Det var mig, der havde sådan lava. Og nu stopper det i vandet. Simon, nu er det lige i lava. Nej, jeg rører ikke ind i lava. Hvordan døde jeg? Oh, no. De bruger hack. De så ud over. Nå, det var mig. Jeg hopper ind. Hvor er du henne? Jeg er her. Jeg hopper. Woohoo! Kom så. Nej, vi vil på hver sin team. Igen. Lol, hvad er det her for nogle? Er det Lige når jeg kommer ned, kan man ikke kigge i en chat. Nå, der er kun en rød, så det er kun dig.
snyd. Det er her snyd. Så er der en til, der er logget ud. Godt. Prøv at smadre din holdkammerat, ikke også? Hvis han står på en blok, ikke også? Og ved at så smadrer den blok, så han falder ned. Lad os ikke få nogle pickaxe. Så er det bare ærgerligt. Så kan vi lige gå rundt og kigge i alle chests. Skal vi ikke? Skulle lige skrive dig lige. Skal vi ikke være sammen? Og YouTube? Vi skal jo have dagens spørgsmål. Ja, det skal vi. Hvad for en mob kan I... Også YouTube. Ja, men hvad for en mob kan I bedst lide? En creeper, en zombie eller en enderman? Hvad for en kan I bedst lide af de tre? Så skriv det i description. Du skulle ikke også glemme du skulle ikke også glemme Elddrang og Reader. Det er en mob. Man kan bare spørge en Reader. Man tager bare de der kommer fra nettet, det der mærkelige stand der. Så det er jo det ligesom... Ja, nu tiger du bare stille. Men du kunne bare tage Reader. Vi ses YouTube. Godmorgen. Ah! Godmorgen. What the fuck? Hvad? Ja. Vi ses YouTube. Hvem fanden er du? Det har jeg sagt 1000 gange. Godmorgen.